Hej alle sammen og velkommen til den her video. Lige nu er vi på vej til Hollys 10-års fødselsdag, som bliver holdt i et beboerhus. Og jeg kommer faktisk i tanke om noget, jeg skal fortælle jer. Så følg med på den her video. Vi kører lige på motorvejen, så du koncentrerer dig bare om trafikken, ikke? Vi fejrer Black Friday med sindssyge tilbud. Hele 25% rabat på Sanneville Family Merch. Computersleeve medfølger gratis til de første 100 ordre, og alle får naturligvis vores sindssygt flotte autografkort med. Tilbud gælder fredag den 24. til søndag den 26. november. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Nej, jeg kommer faktisk i tanke om, at der var en anden gang, Holly holdt sin fødselsdag, og det er nok, da hun blev 4 måske, eller 5. Og det var sindssygt sne. De advarede mod, man kørte ud. Og alle, Nadia og Brian, havde gjort så meget ud af Hollys fødselsdag. De havde leget beboerhus ude i Jyllinge. Dengang boede vi så i Osted. Så der var jo lige 30-40 kilometer. Måske i hvert fald 30 kilometer ud til dem. Ja. Og det var snestorm, og de advarede mod, man kørte ud. Og Nadia ringede næsten grædende og sagde, kommer stort set ingen til Hollys fødselsdag. Vi står i beboerhuset, og fordi de boede selv i sådan et beboerhus dengang, så de kunne bare lige gå derover. Og så sagde jeg, jeg ved ikke, om vi tør at køre ud, Nadia. Men så sagde jeg til Thomas, lad os tage chancen. Jeg skal lige huske at sige, at der lå faktisk der 40 cm sne eller sådan et eller andet. Det var helt sindssygt den og, dag. Og vi havde ikke fået skiftet til vinterdæk endnu. Vi havde bestilt tid, men man havde ikke fået skiftet dem endnu. Så det var lidt med livet som indsats, men vi ville frem til Hollys fødselsdag. Og frem, det kom det. Ja. Det var også en dejlig fødselsdag, men jeg glemmer den aldrig, fordi der lå så sindssygt meget sne. Ja. Og i øvrigt har det lå sne de næste 2-3 dage, hvad jeg kan læse mig til. Ja, og det glæder mig til. Jeg synes, der er noget rigtig hyggeligt med sne i november og december måned, og tænk, hvis vi fik en hvid juleaften. Jeg krydser fingre. Ja, det kunne være hyggeligt. Hvad sagde du, Thomas? Jeg sagde, nu har vi også vinterdæk på, så vi er forberedt. Det så sætter jeg pris på. Vintervejret kan bare komme an. Det kan bare komme an. Okay, tak fordi I vil komme og fejre Holly. Der er pølsefest. Åh, oh, det lyder godt. Jeg elsker pølser. Jeg var bare sikker, hvor du sagde et eller andet til det. Det er Holly, der har valgt det. Hvor er Holly så? Holly, du skal op og servicere. Hvor er Holly? Nu skal det være pølsedame. Så værsgo. Tak. Tak. Hvor ser det godt. Ja, så gør det. Nå, er du ved at lave til? Ja, skulle det have sinup ketchup og... Ja. Godt, du kan sove din svigerforældre, var? Ja. Og så er der simpelthen pølser. Jeg kan pølse. Ej, du er bare den bedste til det, Thomas. Altså, prøv at se mig, hver gang jeg skal lave noget, så knækker brødene. Jeg er ikke så god til det. Og jeg ved bare, du er den bedste til det. Der kan jeg altså også være noget mere brød, når jeg lavede i år. Ja, det kan godt være. For altid knækker brødene, når jeg skal lave de her... ja, hotdogs, som de hedder. Der er gang i biksen her, hvor alle lige får lavet en hotdog. Det er en rigtig god idé. Jeg tror også, det var... Hvad var det, Malle? Michelle, hvad så? Mason, han har siddet den sidste halve time og sagt, han er sulten. Åh, det bliver lidt kedeligt. Meget kedeligt. Fødselsdagsbarnet er gået. Holly, er det romkugle? Har du selv lavet dem? Må jeg se dem? Åh, hvor ser det lækkert ud. Hvor er de flotte. Har I haft travlt, Holly? Ja. Åh, Nadia, den er flot. Wow. Den er virkelig, virkelig flot. Ja. Den er virkelig flot. Det er nok meget godt at tage et billede inden. Ej, det ser godt ud, hva? Med den kage der. Så er der ballongdans. Hvad er din kage? Det smager fantastisk. Ja. Ellie,
Nej, det er så hyggeligt at være til Hollys 10-års fødselsdag, og dejligt at være sammen med familien, og børn og børn og børn. Og ja, så der er rigtig gang i ballongerne. Så. Den er så sød til dig. Nå, hørte du, hvad oldemor sagde? Ja, og ej, du er kommet med slik. Hvornår skal du åbne gaver, Harley? Lige om lidt. Åh, jeg glæder mig til at se. Ej, med slik af Savar. Det er lige rundt om dig. Lækkert. Ej, lige rundt om mig. Hvad? Michelle? Åh, Sjæla, det er ikke godt for din. Kindermælkesnittetiv. Som hun har ønsket sig jo, med dejlig chokolade og kager til. Og når hun hjem fra skole går, hurra, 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 så skal hun hjem og holde fest. Og dem som kommer med som gæst, for dejlig chokolade. Var det for Martin og Simone? Og Signe og Ellie og Rosa og... Og hvad for en af vores gave? Det er kuverten. Hvad siger du? Jeg ved bare, jeg får 1000 kroner om området. Nej! Man må ikke have så høje forventninger, Holly. Den er vores. Ja. Yeah. Wow, hvor er du fedt. Ej, Simone, du skulle næsten stå her og stige. Ej, hun blev så glad. Men jeg fik fisk. Har du ønsket dig den, Harley? Det var en ønskeliste. Ej. Jo, den er for mig og morfar. Det er en pose, men det her kan far sig. Hold lige bare rolig, der er kun 2 kroner i. Du har jo også fået en lille gave også, da du havde rigtig fødselsdag. Ja, det har du. Det er en rigtig fed gave, mor, der flyver ind i ruderne. Ja, den ikke sej. Åh, Oliver. Den der telefon. Er du glad, Halle? Ja. Kære smukke Holde, stort tillykke med de 10 år. Vi elsker dig så højt. Dejligt. Dejligt. Dejligt, vi kan fejre. Dejligt. Vi kan fejre dig i dag. Du er små, mor, mor, far, Malle og Fia. P.S. Hvad selv tak, Holly. Jeg gerne, Celine, vil have, at du åbner hendes gave. Er det wow, den er stor. Ja. Den er stor. Og Celine, hun er lige så spændt, som Holly er. Og Mason, han kommer også og kigger. Hvad, Mason? Mason, skal mormor passe dig næste weekend? Hvad? Ellie? Mor? Kan jeg kigge på? Er det det? Wow, hvad er der det for et sand? Jeg er helt glad. Jeg ved ikke, hvordan jeg kan reagere. Ej, hvor lækkert, Holly. Er det for dig, Signe? Ja. Jeg ved ikke, hvordan jeg kan reagere. Åh, hvor er det fint. Ej, det er sejt. Jeg har haft en gang, men der var noget af det, der var blevet væk til. Nå, hvem er det fra? Oh my god. Oh, hvem er det fra? Jeg har 1000 kroner.
1000 kroner. Er det fra Olle med Ollefar? Har du 400 kroner? Ja, det er det. Ja, jeg tror, det er fra Olle med Ollefar, Halle. Ja, nu læser jeg lige. Ja. November 2020, kære søde Holly, et stort tillykke med de 10 år. Vi håber, at du får en rigtig dejlig dag med en masse skønne gaver. Vi er rigtig glade for at kunne være her og fejre denne sammen. Fejre det, den sammen med dig og din dejlige og din dejlige familie. Med de varmeste fødselsdagshilser, Olle Nebus Lause. Og unge Lause og Olle med Ollefar. Ej, det var sødt. Jamen, Lause kunne desværre ikke komme i dag. Han er ved at sætte køkken op, så han er virkelig travlt. Jeg har også fået gave af dem, Olle. Der er også en im. Ej, så kan du lave en pompomstøt. Åh, den er sød. Det er cute, Alice. Ah, yeah. Var det for Olle med Ollefar? Det smager her for Olle med Ollefar. Ej, det var da nogle gode gaver, Holly. Hvad, Mason? Ej, det er da nogle gode gaver. Ej, et elektrisk kalenderlys, så lyser der sig selv for hver dag. Du skal ikke tænde det, det lyser selv. Wow. Nej, det er sgu da sødt. Ja, det sådan kunne jeg da godt tænke mig, det der vildt sejt. Det er så cute. Hey, Holly. Er det en stjernehimmel i et eller andet, der lyser i mørket? Det er et drinkglas. Champagneglas. Ej, til nytår. Ej, og så er der lys i. Yeah. Det er altså sådan, sådan er, når man får gaveholde, så er der mange mennesker. Ej, det tager du lige med til mor og mor til nytårsaften, ikke? Ja. Vi har skulle lige have en anden gave. Ja. Det er helt okay, Holly. Tillykke med fødselsdagen, Holly. Se, og vi elsker dig. Vi elsker dig. Og jeg kan allerede se, hvad der er ovenpå den. Du er god til at læse, Holly. Ah, hun er jo blevet helt vild. Altså, hun kan læse alt. Det kan jeg godt se nu, Lige. Hallo. Hvor er der med læbeskab? Smukke Simone og Ellie. Nå, hvad er det derude? Wow, de er seje, de bukser. De er så seje. Ja, de er fede, skat. De er fede. Hvad er det fået, Holly? En pengeblok. Ej, hvem fik du den af? Det er også for din brother. Åh, undskyld, hvad kommer til at skubbe til? Undskyld. Det er også for din bror. Nej, jeg elsker lige bare. Wow. Til Holly. Hvad er bror til? Det er til Holly fra Nej, Nat, ja, det sagde du ikke. Tillykke. Er det på kaffe? Der kommer pølser ind, så skal der pølser ind. Nej, wow. Så 1200, ikke? 1200. Er det også 1200? You're rich. You're rich. Wow, hvem fik du den af? Den er da rigtig sød. Ej, hvor fint. Sikke en hyggelig fødselsdag, og nu vil vi køre hjem, men tusind tak, fordi I er med på den her video. Husk at abonnere og give videoen et like, for når vi runder 60.000 abonnenter, så går vi ud og spiser med en fan. Rigtig god aften. Hej hej. Hej, hej.